Det føles helt vanvittigt jo. Som 16-årig har skrevet under på en Superliga-kontrakt. Det er det, jeg har spillet for i hele min karriere indtil videre, så det er en drengedrøm, der er ved at fylde sig. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg har arbejdet hårdt for det her. Det er mega fedt. At jeg håber på at kunne komme ind i en Superliga-kamp og få min Superliga-debut, fordi at, det er jo det, alle kæmper for. Yeah!